første afsnit af programserien Sønderjysk Drivkraft taler DK Syd med formanden for Danmarks Idrætsforbund, DIF, og Sønderjyden, Hans Nagetorp, om dennes nye position i toppen af den indflydelsesrige idrætsorganisation, herunder DIF's funktion og samfundsrolle, samt de ambitiøse mål for fremtidens idræt i Danmark. Højer er en marsk by, der ligger bag diger. I andet afsnit af programserien Marsk Stien udforsker DK Syd vandreoplevelser langs stien. Der berettes om den nye store udstilling på Højer Mølle, omhandlende hele Tøndermarsken. Og vi skal blandt andet besøge Østershuset. Vi skal også til konkrete eksempler på restaureringer i bybilledet. Endvidere skal vi opleve vestslesvigsk byggeskik ved Højer Gård, samt forbi Højer Torv, hvor Isen Kram tilbyder forfriskninger til de vandrende på Marskstien. Vi bringer nu en helt ekstraordinær udsendelse for at meddele, at DK Syd søger nye unge journalisttalenter til oprustning. Det fremgår af en pressemeddelelse, hvor DK Syd uddyber, at man som journalist på TV-redaktionen får helt unikke oplevelser og kommer med bag kulisserne, når f.eks. Sønderborg Hus og mejeriet slår dørene op til fest, eller når kanalen skal have kommentarer fra politikere som Margrethe Vestager og Kristin Jensen. Vi stiller nu om til vores proaktive, frivillige journalist, Signe Svane Kryer, som er med live fra Rådhuspladsen i Sønderborg. Signe Svane Kryer, hvorfor har du valgt at være proaktiv frivillig hos DK Syd? Jeg er proaktiv frivillig hos DK Syd, fordi jeg har planer om at søge ind på medievidenskab til sommer. Og DK Syd giver mig mulighed for at prøve kræfter med mediebranchen. Og derudover så har vi det rigtig sjovt samtidig, og jeg får en masse erfaringer og gode oplevelser. Og tak til mig. Hvis du har en journalist i maven, der venter på at komme ud, eller hvis du vil forsøge dig med mediebranchen, så er dette chancen for dig. Du bliver en del af et socialt, engageret, professionelt og loyalt hold, hvor vi alle løfter i flok, og du får professionel sparring og chancen for at komme på regionalt og landsdækkende tv. Kunne du tænke dig at høre mere, så kontakt DK Syd igennem vores hjemmeside dksyd.dk eller kig ind forbi redaktionen på Store Rådhusgade 9A, afslutter DK Syd i deres pressemeddelelse.